Vi har udvidet vores Vejpro-sortiment, og for os er det helt naturligt at lave en line extension. Vi er jo på vej ind i proteinmarkedet med ægbaserede produkter, og nu har vi lavet et convenience-produkt, vores omeletserie, 3 varianter, ready to use. Vores proteinprodukter de er jo baseret på ren æggehvide. I det her tilfælde med vores omeletter, der er det en æggehvidepulver. Det er et koncentrat af friske æggehvider, så det indeholder alle essentielle aminosyrer. Essentielle aminosyrer, det er jo de aminosyrer, kroppen ikke selv kan danne, så vi skal have tilført dem via kosten. Og der har æggehvid en unik komposition af aminosyrer. Det er også det, man kalder EEA. Udover det, så har æggehvid den egenskab, at biooptageligheden er meget, meget høj. Og det betyder, at de proteiner, der er i æggehviden, de optages meget nemt i kroppen. Og det gør, at vi får maks udnyttelse af de her æggehvidproteiner. Hvis man gerne vil tabe sig og samtidig bevare sin muskelmasse, så er æggehvid ret ideelt. Der er jo alle de essentielle aminosyrer, og det betyder, at du har alle forudsætninger for at bevare din muskelmasse, selvom du måske er i en proces, hvor du prøver på at slanke dig. Det er ret unikt. Vi har virkelig lavet et convenient produkt, ready to use, eller meget nemt at bruge. Man tager simpelthen brevet, putter 2 dl vand i en shaker, hælder brevet i, shaker det lidt, alt afhængig af hvor fluffy man vil have sin omelet, kan man ryste lidt mere, så får man mere luftpiske ind i omelet. På en varm pande, selvfølgelig lige sprayet med vores sprayolie, og så efter 1,5 minut, så har du en rigtig lækker omelet. Det er ret nemt. I vores nye serie, der har vi skabt foreløbigt 3 smagsvarianter. Og det er faktisk for at forsøge på at sige, at omeletter kan man jo spise til alle hovedmåltider. Man kan så lave en omelet til morgenmad, vi har en neutral for eksempel. Man kan lave en spicy til middag, og man kan måske bruge vores Italian style om aftenen. Og man kan selvfølgelig adde en skive rugbrød eller lidt grønt til, og så har man altså en måltidsløsning i løbet af hele dagen. Nemt og bekvemt og ret hurtigt, og du får igen dine proteiner, som du skal bruge. Vejpro-omeletter kan bidrage til vægttab på den måde, at der faktisk kun er 119 kalorier i sådan et brev her. I brevet der er der et ægindhold, der svarer til ca. 8-10 æggehvider. Det betyder, at man får en meget, meget høj mæthedsfornemmelse, når man laver omeletten af det her brev her. Og det gør selvfølgelig, at man i løbet af dagen ikke får så stor en trang til at skal snakke osv., fordi du faktisk har fået din mæthed igennem proteinerne. Dava Foods hjemmemarked, det er jo i Norden, det er Norge, det er Sverige, det er Finland, det er Estland og i Danmark. Så der lancerer vi det selvfølgelig bredt, og også på vores Amazon-platform. Vi har meldt os til FIBO-messen i april 2025, verdens største messe for proteiner og sundhed og kost. Og der er vi selvfølgelig nede for at præsentere vores nye produkter og iscenesætte dem for hele verden. Det glæder vi os rigtig, rigtig meget til.